Og så går vi altså i gang. Vi er helt op på 104 jokes. Det har gjort det igen, det der med at læse og sige noget. Vi var oppe på 107 viewers, tror jeg. Og så er vi altså... Ja, det gør jeg. Og så er vi altså i gang her. Nu skal jeg lige se, hvad klokken er blevet, når jeg er færdig her, men i hvert fald... Detectors like Ravens, Observers and Overseers can spot the difference between Protoss, Hallucinations and Real Units. Yes, så er vi simpelthen i gang med det Blizzard råd på mappet spørgsmålstegn, som også er kendt som Lost Temple. 20 broccoli, som tager han imod Myva, som Protoss. Bum bum bum, grand final. 20 broccoli, Myva, starte nu. Og så går vi altså i gang. Ja, så går vi i gang. Og vi skal altså se, at det bliver et par positioner her, ikke helt tæt på hinanden, og det er der for en gang skyld glad for at se, at vi ikke ser på Lost Temple. Sådan sidste gang, vi har spillet, der har vi i hvert fald set, at de har ligget meget tæt hver eneste gang på Lost Temple i hvert fald. Chew bro, chew broccoli og Myva siger begge to, have fun, og good game, og have fun, og så videre. Og Sarlan, han lægger lige tryk på, at vores rigtig fede sponsor her lige skal nævnes igen. Billigspil.dk, coolskins.dk og headweb.com, som altså har været så fantastisk at lægge nogle dejlige sponsorerede præmier i puljen til de her mennesker, som altså går hen og vinder første og anden præmien. Det gør de her to. Hvordan det bliver fordelt, det ved vi ikke nu. Det finder vi først ud af senere her i spillet. Og det er altså det, det kommer an på. Der står 2-2, og det er altså det sidste spil her, der går hen og bestemmer, hvem der vinder. Ufattelig spændende. Jeg synes i hvert fald, det er spændende. Jeg ved, der er folk, der skriver i... Jeg ved, der er folk, der skriver i chatten, at jeg skal tage en pille og så videre, men hvad pokker? Man skal more sig, når man streamer sådan en fed kamp som den her, når der har været så mange fede spillere været med til at være omkring den her turnering, og fede mennesker til at oprette den, alt det der, og vi har sponsor på alt det der. Det skal sgu da fejres med lidt entusiasme og lidt glad symbolik for spillet. Ja, symbolik, det var ikke ordet, jeg ledte efter. Men jeg finder et andet på et andet tidspunkt, og så skriver det sikkert i en meget detaljeret blog om, hvorfor jeg ikke lige sagde det ord. Her ser vi altså, at Myva sender sin probe ind og angriber den her SCV, som en god lille Protoss skal gøre. Det der, men får dog ikke noget videre ud af, da der kommer en SCV her, angriber han Protoss lige med det samme. Kommer flere SCV's ud her, og et Refinery selvfølgelig. Begge spillere er altså på 15 worker count der. Og igen ser vi den her pylon placeret direkte ind i basen. To pylons og et gateway. Der kommer robotics, var jeg lige ved at sige, cybernetics koren op, og der vil kunne komme nogle stalkers ud. Stalkersene der. Så man har brugt rigtig godt de andre spil. Og der bliver jeg får sådan en lille nerd gasm der, fordi at, det er dejligt at se. Der laver han gas deal. Myva laver altså gas deal her på, på den her simulator, og den her simulator, den bliver altså skudt lidt på af 20 broccoli, men 20 broccoli vælger altså at gå efter proben alligevel, fordi han ved jo, at hvis han nakker den her simulator og ikke proben, så vil han kunne nakke den igen. Og her slipper proben faktisk ind i simulatoren lige et kort øjeblik, men kommer derud og køber ham lidt ekstra tid, kan man godt sige. Fræk lille trick. Det er nogle frække lækre trick, vi ser her. Godt udviklet harass. Men der kommer altså en SCV hen og opdager, at 20 broccoli altså er herinde i den her base. Og vi ser stalkeren der, den bliver chronoboostet ud, som selvfølgelig skal ske i de her Myva-spil, at han chronobooster dem ud, og der står altså en marine og skyder meget tæt op og ned af den her bygning, og vil altså have den ned. Man kunne måske sige til ham, at han kunne finde en muggert og en stiger eller sådan et eller andet, og så en kranvogn til at flytte materialet væk på, men at stå og skyde på en stor bygning, det er også en måde at rive den ned på selvfølgelig. Skal ikke fornærme nogen. Jeg vil dog påskynde, hvis I bygger for mig, at I ikke skyder på bygningen for at få den op at stå. Afstå. Men så er vi altså til... Ja. Skulle vi ikke se det? Skulle det ikke være det, der kommer til at afgøre den her kamp, at vi ser et Stargate? Det er sgu da så typisk, og så... Det er det, der skal afgøre den her kamp. Det er sgu da det her Stargate. Enten så lykkes det med de der Void Rays, eller så fejler det totalt og koster ham så mange ressourcer, at han ryger så langt tilbage i spillet, at han ikke kan komme igen. Stalkers og Stargate. Helt sikkert. Selvfølgelig er det sgu da det, der skal. Han har jo selvfølgelig også dobbelt gas, så det kunne man jo sige. Og der er jo Refinery, der lige er på vej herop.
der kommer det der Starport igen. Jeg tror, det begynder at producere Vikings rimelig tidligt, hvis jeg skulle gætte. Jeg tror godt, han har på fornemmelsen, at der kommer det der Void Ray, også efter han tog dobbelt gas selvfølgelig. Får vi lov at se, hvad der kommer på. Der kommer et tech lab på, så vi får altså lov at se nogle flere Ravens. Det er jeg helt sikker på. Så han kører altså det der Raven tank, Hellion build igen. Først nogle Marines ud, så nogle tanks ud, så nogle Hellions til at støtte. Og så spammer Hellions helt vildt meget, når han altså får flere ressourcer, flere minerals. Og der kommer den første Viking altså. Men og her bruger Myva altså et trick, hvor at han skyder på sin egen pylon for at lade det her Void Ray op. Og han kunne endda skyde på sin egen... Han skyder faktisk, tror jeg... Nej, han skyder ikke på sin egen... Jeg troede, han skød på sin egen stalker. Det gjorde han dog ikke. Der mister han dog en stalker, den anden, der ryger ned på 8 HP. Så det fejler en smule. Ærgerligt. Her kommer der en Void Ray fra Myva. Myva, som altså, stadig pumper de der lækre Void Rays ud og bruger sin... pylon her til at lade dem op med, men kan nå helt over til basen med jeg tror ikke han kan nå over til... Nå, han skyder også lidt på sin egen der. Meget frækt. Men her mister han altså skjoldet på begge sine Void Rays. Trækker sig heldigvis før at de når at tage mere skade. Og der kommer altså en Void Ray mere ud, og der kommer et Robotics Facility op i samme base her. Altså ikke noget med nogen her på jorden overhovedet. Der er et par Stalkers, men det er sådan set det eneste, han får altså Warp Gate Technology. Og nu kommer de der Gateways altså lige så stille, så han kan begynde at få nogle flere enheder på jorden ud. Men de her Vikings kan altså meget hurtigt lukke den der Void Ray mulighed ned. Meget, meget hurtigt. 20 Broccoli her, høster rigtig meget fra sin mineral field her. Har altså 31 SCVs på den her. Og det er virkelig meget. Men altså det er simpelthen for at han kan, når han får den her expansion, så kan han simpelthen bare sende alle de der SCV'er, eller i hvert fald halvdelen, over til den der expansion. Og så høste så hurtigt fra sin nye expansion her. Altså man så igen fra Myva, så har vi set hvordan han bare one baser den hele vejen. Altså han vil ikke ud i den der expansion, selvom han faktisk har råd til det nu. Og jeg vil egentlig påråder ham at bruge de der ressourcer, han har, altså expande med, før at Tyr Broccoli vælger at angribe. Tyr Broccoli ved, at han skal beskytte sig imod alle de her Void Rays. Han ved, at han skal holde dem væk fra sig. Han ved, at han ikke kan sende hele sin hær ud. Så altså, man kan sige, at der er mulighed for at expande herovre. Han er helt op på 500 minerals. Altså, nu kommer de her Void Rays dog ind, og det kan være derfor, han kommer så langt op på minerals. Altså, de charger op, mange af dem, men der kommer tre Vikings og 7, tror jeg, Marines ind. De her Void Rays skal virkelig passe på. Han microer dem godt, men de har simpelthen ikke den range, der skal til at angribe de her Vikings. Han skulle have holdt sig til. Han angriber de her Vikings. De tager skaden. De jager dem væk. Der er ikke særlig meget, altså der, han kan simpelthen ikke, det er den der range der. Hvis de var hurtigere, de her Void Rays, så kunne han godt nå dem, men det er... Der får han nakket en, men har altså mistet to af sine Void Rays der, eller faktisk fire af dem nu. Og nu ser det ret uheldigt ud for ham. Hvis vi kigger på, hvor mange enheder de har hver, så er det 2 Vikings, 3 Tanks, 13 Marines og 1 Raven imod 2 Zealots, 1 Immortal, 1 Void Ray og 2 Stalkers. Det er ikke den ultimative hær, han har hernede, men han kan stadigvæk expande. Hvis han skynder sig at gøre det, så kan han nå at saturere den. Allemænd så er der altså ved at komme Orbital Command op på det her Command Center. Og det og der kommer 2 bunkere her, så det er altså svært at angribe ind foran, gennem fronten lige nu. Kan godt være, at han skal... Ja, det er altså en svær kamp der. Det er det virkelig. APM den er på 172 på gennemsnittet hos Myva og 105 gennemsnitligt på 20 Pro Koli. Det er altså enormt højt. De her bunker bliver altså smidt nogle Marines ind i. Begge spillere har altså 169 APM til Myva og 105 til spilleren her, 20 Broccoli. Utrolig høj APM, begge spillere. Hvad vælger han at gøre? Hvad vælger han at gøre, Myva? Altså sådan som det er lige nu, der har 20 Broccoli en dejlig behagelig situation. Han har altså de her den her expansion, han høster fra den, han udvider sin produktion. Han har fin supply. Hvis man kigger på supply count, så har de altså